Det er så Mads. Og han vil nok første fisketur. Ja, det gik ikke så godt. Ja, det kræver lidt borgs. Ja, stille og stabil. Det er godt. Det går fint. Ja. Og så Kasper. Var det godt, Mads? Super duper. Så kan jeg finde Kasper igen. Jeg kan ikke finde Kasper. Så er det ikke noget film. Der var han! Shit, det var godt! Det er svært første gang. Ja, det gik da fint på det sidste, ikke?